templer. Hvad ved vi om dem? Hvem byggede dem, og hvad er formålet med disse konstruktioner? Er de steder for tilbedelse eller energiakkumulatorer? Hvad har templer, der er viet til den ene gud, til fælles? Hvorfor er islams berømte helligdom, Kaaba, formet som en terning? Og hvorfor er den ortodokse perle, Sankt Sofie Katedralen i Kiev, formet som en pyramide? Hvad har kubiske og pyramideformede former til fælles? Fysik er rum og former. Hvordan hænger det sammen med akkumulering af energi? Cirkler er kraft. Hvad ved vi om dem? Tempelriddernes templer. Hvad er deres særlige kendetegn? Hvad er forbindelsen mellem templer, der er hugget i klipperne, og en menneskelig energistruktur? De sande templer. Hvad er de for nogle? Hvorfor kaldte Jesus Kristus det menneskelige legeme et tempel for sjælen? 13. januar 2023. Live udsendelse. Kaleidoskop af fakta, mysteriet om de hellige konstruktioner. Initieret af deltagere i Alatra International offentlig bevægelse fra Moldova og Rumænien. Det er på tide at bringe sandheden tilbage til mennesker.